Nå, hvor har I så lyst til at køre hen på denne helt henrivende dag? Til Royal Doulton by Athen, tak. Hvor? Hvad det? Vi skal opleve noget spændende, børn. Lad være med at spolere det med alle de spørgsmål. På sit værelse ved man aldrig, hvad man har. Der på hylden stod en hemmelig verden klar. Hold fast! Publikum vil samles om at se noget kulturelt. I det mytiske, mystiske, ikke helt logistiske telt. Ja, i den dejlige, dynamiske, kønne, keramiske Royal Doulton skål mødes fjerede, fjæsende, rolig og rasende dyr under bip og skrål. Hver en myg og orangutan kender hver eneste sand. Glæder jeg til en succes. Hvem har altid tip-top niveau? Bravo, bravissimo, Royal Doulton. Det er lige så jeg kommer til at lovre. Vi er der næsten, Mary Poppins. Jeg ser den himmelske, herlige, helt uundværlige Royal Doulton skål. Putte hønen er skrub nervøs, linselus krukker løs, overspil til overmål. Katten jammeren starter snart. Synge sild står parat, tromme viol 1, 2, 3. Man får pragt og parader. Og klap i kaskader på Royal Doulton. Variety. Så er vi her. Hvor var Athen henne? Nå ja, den. Hvad tænker jeg på? Hvordan i alverden gjorde hun det? Der er én ting, man skal vide om Mary Poppins. Hun forklarer aldrig noget som helst. Der er kun få pladser tilbage. Køb billetter, mens I kan, for kun i aften kan I se den enestående Mary Poppins. Hvilken udsøgt ære, at du er blandt vores publikum her til aften. Mange tak. Og hvem har vi så her? Næh, det er jo John, Annabelle og Georgie Banks. Kender du os? Ja da, alle kender da familien Banks, børn. Skynd jer nu lidt. Få fat i nogle jordnødder og candyfloss, og så ind på plads med jer. Må vi, Mary Poppins? Ja. Men husk at holde jer væk fra skålens kant.